10 du har nemlig 14 dages fortrydelsesret. Så hvis dit tv er for stort, for lille eller forkert, kommer Biler og henter det igen. Bestil tryk på 808. Eller se mere på liste.dk. Jeg vil lige sige, den klorblomsmælk, som du tager, det er et rigtig godt glas mælk. Ingen tvivl om det. Jeg vil lige sige til dig, hvis du gerne lige vil forkæle mælken til dig lidt derhjemme, så gå lige en hylde op, og så tag den økologiske, jeg har stående op. Og den er altså fra en lokal mejeri. Jeg har faktisk været ude og besøge ham derude.